også. Fyrværkeri kan de heller ikke lave herhjemme. Lorteland! Ah, det er humor, det her. Helt så meget lorteland er det vel ikke. Jeg tænkte faktisk lidt over det forleden dag, efter jeg havde ligget der i influenzaens tåger i 2 dage. Det min kone kalder en nærdødsoplevelse, og det er vist nok sarkastisk ment. Man er vel mand. Og så fik så utrolig mange søde henvendelser og idéer om, hvad man kan gøre for at blive rask igen og så videre. Gik mine artikler igennem diverse steder. Og så besluttede jeg, at denne her gang så skulle det handle om en hel masse gode, smukke ting i det her samfund, som jeg har skrevet så mange krasse ord om. Så en blanding af den 70'er kultur, jeg selv kommer fra, tilsat en lille smule Mr. Fatman. Denne gang handler det om, at der er lykke at finde i verdens lykkeligste folk. Undskyld, hvis jeg har været for sur.